Forestil dig en pille, som vil forkorte din levetid med 8-10 år. Som vil nedsætte antallet af de røde blodlegemer og give dig en ringere kondition. Som indeholder over 4.000 kemiske stoffer, der optages og lagres i din krop. Som vil forringe din evne til at få børn. Som vil forælde din hud. Og som vil skyldes hver 4. dødsfald i Danmark. Vil du tage den?